Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Jeg tænkte, at jeg ville følge op på min video omkring det udstyr, jeg har med, når jeg er ude at facilitere. Når jeg er ude og vejlede og guide. Med noget af det udstyr, jeg bruger i det private. Jeg er jo ude i naturen størstedelen af min tid, og når jeg er derude, så kan jeg rigtig godt lide at slå mig ned et flot sted og lige tage en lille pause med en god kop kaffe eller en dejlig kop te. Og dertil har jeg det her lille bryggesæt. Faktisk er det et lille madlavningssæt, som jeg også bruger, hvis jeg skal ud og foretage mig noget letvægts backpacking. Helt grundlæggende er det en 750 ml kop fra Tokes, fremstillet i titanium. Og hele det her sæt, jeg har her, det vejer kun 300 gram. Så som sagt, koppen her. Og nede i koppen har vi en masse spændende ting. Jeg har en lighter. Netto er ikke en sponsor. Jeg har en titaniums vindskærm, også lavet af Tokes. Har en foldeske, igen lavet af Tokes. Det er altså lidt tilfældigt, at det alt sammen er Tokes det her. Der findes også andre gode fabrikanter derude, men det blev nu lige engang Tokes, som jeg endte op med. Så har jeg et par kødspyd, som jeg har bøjet, som jeg bruger i forbindelse med vindskærmen. En lille saltbeholder, krydderibeholder fra MSR. Det er ikke altid, jeg har det her med. Hvis jeg planlægger, at jeg skal ud og lave noget mad, så er det rart med lidt salt. Så har jeg en 60 ml bredmundet beholder fra Nalgene til sprit. Og der plejer at være sprit nok i den her til, at jeg kan koge 2 liter vand. Så har jeg en ældre og godt brugt Victorinox lommekniv. Jeg mener, at den her model hedder en Spartan. Ja, den er lidt forslået og mangler lidt hister her, men en ganske simpel model med 2 klinger og øloplukker, dåseåbner, proptrækker osv. Så har jeg her min lille alkoholbrænder, Tokes Siphon. Ja, den er bare lille og enkel, og jeg synes, den virker kanon godt. Jeg har i lang tid kørt med Trangia, og de fungerer også glimrende. De er bare det tungere. Så til gengæld har de den fordel, at de har et låg med en O-ringspakning, så man kan lugte, hvis der er brændstof tilbage i dem. Men ja, meget, meget simpel, men jeg synes, den er meget effektiv. Og så til sidst har jeg sådan en standard plastik foldekop, så jeg kan koge noget vand i den store kop og
hælde fra til en kop kaffe, mens jeg kan fortsætte med at tilberede et måltid i koppen. Når jeg så skal kokkerere med alt det her, så tager jeg vindskærmen her, og den sættes sammen således. Og det er rimelig simpelt, når den har været brugt ret mange gange. Men til at starte med er det lidt svært at få den til at passe sammen. Så følger der oprindeligt 2 store titaniums teltpløkke med, som man kan bruge til vindskærmen. Men jeg synes altså, de er alt for bulky, så jeg har taget de her kødnåle og bukket dem, så de passer. Og så ellers bare alkoholbrænderen. Lidt alkohol i. Den er tom nu selvfølgelig, men lidt alkohol i. Tænder op. Og så er det ellers bare vent på, der er kogende vand. Ja, men det var så lige en kort gennemgang af mit lille kogesæt. Jeg håber, I fandt det spændende. Tak for denne gang.